Velkommen til den her videoguide, hvor du kan se, hvordan man kan skabe og dele kort over mountainbike-sporprojekter i Google Maps. Vi starter med at åbne en internetbrowser og gå på Google, og så gå op og vælge, at vi gerne vil kigge på Google Maps. Og så skal vi logge ind. Det kræver, at du i forvejen har lavet dig en konto på Google. Jeg har en her. Den hedder Morfar MTB. Den logger vi på med. Ind. Så er det sådan, at Google har udviklet nogle ret avancerede funktioner, som gør, at man kan få hjælp til at få styr på sådan et mountainbike-projekt. Man kan gå op her i menuen og trykke på My Maps og oprette et kort. Det kræver som sagt, at man er logget ind. Så starter der en ny fane her, og der bliver simpelthen oprettet et nyt kort. Det kan vi starte med at navngive. Nu har jeg et projekt, som jeg vil vise lidt omkring op fra Ulstrup. MTB-projekt kan vi kalde det. Igen. Så er der oprettet et kort. Det kunne være fint lige at få zoomet ind på Ulstrup her. Og få fundet lidt ind til, hvor det er, vi opererer henne. Så lukker vi den der. Zoomer ind på området. Og nu er det syd for Ulstrup her. Hvis man vil have et andet kort på, så er der mulighed for at finde basiskort hernede bagved. Et satellitfoto er ofte til at have med at gøre og kigge på. Finde ud af, hvor man er henne. Vi zoomer lidt ind, og det er så i det her område her, som jeg gerne vil begynde at arbejde på. Herude i siden kan man se, at der ligger forskellige kortlag, som man kan begynde at arbejde med. En af de informationer, der ligger, det er den seneste søgning, vi lige har lavet på Ulstrup, den fjerner vi lige igen. Så ligger der et tomt lag her, som egentlig er klar til at gøre noget ved. En af de ting, som kan være en god idé at gøre, det er at køre en tur i området, hvor man nu vil til at i gang med sin mountainbike-spor. Og så kan man fra sin Garmin GPS, eller hvilken GPS man nu har, få downloadet et GPS-track, GPX-track, som man så kan gemme på sin computer og importere her til Google Maps. Jeg har været ude at køre en tur her og gemt en, der hedder nuværende spor. Den uploader jeg simpelthen til sitet her. Eller på kortet. Og når den er færdig med det, så viser den, at det her, hvor jeg har kørt den tur hen, så har man det som udgangspunkt til ligesom at finde ud af, hvor er det egentlig, man har været. Og det kommer her. Og nu ligger det simpelthen her som et kortlag, man kan diktere fra, som man arbejder med. Udover det, så kan man tilføje flere lag med sporstrækninger og forskellige ting. Klikker man ligesom inden for laget, så kan man begynde at tegne nye ting. Det kan fx være fornuftigt at lave en områdegrænse, der viser, at det er det her areal her, vi vil arbejde i. Man kan bruge pilene til at flytte rundt på kortet, mens man arbejder i det, hvis man har behov for det. Men det kan være en god idé at tage en områdegrænse ind, så man ligesom indikerer over for interessenter, at det er altså her, vi opererer, og vi går ikke over i andres skove, og det er det her, der er området. Hvis man arbejder med de her linjestykker, så kan man lave linjer og slutte af, men kun at lave linjer, men hvis man går ind på det første punkt igen og dobbeltklikker, så får man simpelthen skabt en polygon, som er sådan en form, som ligger herinde, og så får man resultatet på den. Skal ligge her, og man kan se, at den er 27,8 hektar og 2,33 meter rundt. Vi kan lave polygonen helt fyldt ud, eller helt gennemsigtig. Så det er så områdegrænsen, så er den på plads, og den kan man, hvis den forvirrer, kan man selvfølgelig også klikke den til og fra, som det passer ind. Vi kan også lige gå ind og få navngivet laget, sådan at det giver lidt mening til andre, om hvad er det, man har lavet. Så det er til områdegrænsen her. Men derudover så er vi gerne i gang med at tegne ind, hvor vi kunne tænke os nye spor, eller måske en del af de her ting, vi har læst ind i forvejen. Så vi tilføjer et lag, hvor vi kan gøre det i. Vi tager det, jeg giver det navn, og kalder det nye MTB-spor.
gemmer det. Og når vi står nede i det her lag, så kan vi begynde at tegne nogle nye sporstrækninger. Vi går ind og trykker på tegn en linje. Og så ved vi, at herinde på det her sted her, der bliver en rigtig god mulighed for at lave et sjovt mountainbikespor ned igennem her. Som lige vender ned forbi byen, hvor man også kan starte fra. Og så kører det op igennem skoven og rammer tilbage på det her spor. Når vi dobbeltklikker til slut her, så har vi nu fået skabt den her nye linje. Den er lige færdig på polygonen. Men i virkeligheden så er det jo linjen her, vi gerne vil arbejde på. Hvis man har været en lille smule for hurtigt til at tegne, så kan man rette til her. Der bliver, hver gang man flytter på et punkt, så bliver der oprettet et punkt inde midt i, så man kan hele tiden blive ved med at blive mere og mere nøjagtig på, præcis hvor man tror, det her nye spor skal ligge. Men for at se her, at sporet det er 911 meter langt. Det skifter så hele tiden, hver gang man retter på formen. Så skulle det gerne opdatere med, hvor langt det egentlig er. Hvis vi klikker på den igen, så står der 937. Vi har mulighed for at gå ind og ændre på farven af sporet, og sige, at den vil vi godt have til at være den her lidt orange farve. Og du kan også ændre på stregtykkelsen, som kan sættes der omkring. Så lukker vi den der, og så peger vi lidt uden for kortet, og så har vi så et nyt strækning på sporet her. Den enkelte linje her, den kan også redigeres, så den kan vi for eksempel kalde for sporstrækning A. Og for nyt loop mod nord. Gem. Så har vi styr på den, og andre der går ind og kigger på det, kan se hvad er det for nogle ting man har lavet. Så sådan har man mulighed for at bygge et kort op, og så kan man simpelthen sidde og sætte små store strækninger på og kalde dem nogle forskellige ting. Og få lavet et godt overblik over, hvad det er for et projekt, man har gang i. Det er så også muligt her i Google at dele det, man har lavet. Det kan være, at man vil dele det med dem, man har inde i sin projektgruppe i første omgang. Så kan man vælge her, at det er til alle, der har linket, og de behøver sikkert logge ind, men der kan du simpelthen sende linket rundt til den på en mail. Du kan også vælge, at den er offentlig, så man kan bruge den til at sætte på hjemmesider, og alle folk kan kigge på den. De fleste af de her ting, de giver jo god mening, at alle kan gå ind og kigge på det, uden at skal have direkte adgang, eller direkte lov. Men det kan være i en fase af projektet, at man synes, at det er mest rigtigt, at det kun er dem, man deler det med, der får lov at se. Vi starter lige med at dele det her til offentlig skue, fordi så har vi nemlig også mulighed for dels at sætte et link ind på en hjemmeside, hvor man kan finde kortet fra. Alternativet er, at man går ind og vælger og integrere det på et website, og her får man simpelthen så sådan en iframe HTML-kode, man kan sætte ind på sin hjemmeside, der hvor man sidder og arbejder med det. Man kan sende det til sin webmaster, hvis man ikke selv har styr på, hvordan man gør det, og så vil vedkommende kunne sætte det ind på en side. Med de her forholdsvis nye funktioner i Google Maps, så kan man få et ret godt billede af, hvad det er for et mountainbike-projekt, man vil lave, og man kan dele det. Så det er bare med at komme i gang. God fornøjelse.